Velkommen til denne tekniske guide om HP15.dk. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din HP15.dk laver mærkelige lyde, kan det være et tegn på, at der er et problem med hardwaren. Ofte skyldes det slidte eller løse komponenter, der kan føre til yderligere skader, hvis de ikke bliver repareret i tide. Det er vigtigt at tage disse lyde alvorligt for at undgå mere omfattende reparationer senere. For at udføre reparationen skal du bruge en S-kronerugtrækker med magnetisk spids, en plastikspatel til at åbne enheden, en antistatisk håndledsrem for at beskytte komponenterne, samt det nødvendige erstatningskomponent, der kan være en blæser eller en harddisk afhængigt af problemet. Først skal du sørge for, at din HP15.dk er slukket og frakoblet strømmen. Brug plastikspatellen til forsigtigt at åbne kabinettet. Start ved kanten, arbejd dig hen mod midten, indtil du kan adskille de to halvdele uden at beskadige klipsene. Når du har åbnet enheden, skal du inspicere komponenterne for at finde den defekte del lyt efter, hvor lyden kom fra, og kontrollere blæseren og harddisken, da disse ofte er syndere. Når du har lokaliseret den defekte komponent, skal du bruge S-kronerugtrækkeren til at fjerne S-kronerugerne, der holder den på plads. Vær omhyggelig med ikke at miste S-kronerugerne, da de kan være forskellige størrelser. Hvis du skal afbryde nogle kabler, så gør det forsigtigt og husk, hvor de skal tilbage. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når den defekte komponent er fjernet, kan du installere den nye ved at placere den i den samme position. Fastgør den med S-kronerugerne, men vær opmærksom på ikke at stramme dem for meget, da det kan skade komponenten. Når du har samlet alt igen, skal du sikronere dig, at kabinettet lukker ordentligt, og at der ikke er nogle løse dele. Til sidst skal du tænde din HP15.dk for at teste, om reparationen har været succesfuld, og lytte efter, om de mærkelige lyde er forsvundet. For at undgå fremtidige problemer, skal du sørge for at holde din enhed ren og fri for støv, og sørge for, at den har tilstrækkelig ventilation, så komponenterne ikke overopheder. Regelmæssig vedligeholdelse kan forlænge levetiden på din enhed betydeligt. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.